Max Jessens Boligunivers. Ilva og Max Design i Terndrup sponsorer HIK. Jesper Bøge, 0-0 her på udebane mod AGF. Er du så frisk med udbytte? Ja, det synes jeg egentlig. Et point på Aarhus Stadion, det er aldrig helt dårligt. Også taget i mente med den periode, AGF er inde i øjeblikket. Altså, de er jo de er mega formstærke. Så det var fint at komme til Aarhus og få et point. Prøv at tale os igennem kampen her. Det bliver jo lidt, det er jo lidt et rodeforløb igennem kampen. Altså mange dueller, masser af nærkampe, fight. Banen den var ikke til det polerede spil i dag. Så det var de dyder, vi skulle finde frem i dag. Og det synes jeg, vi fik gjort. Vi skaber dog lidt for få chancer i forhold til at få mere med herfra, synes jeg. Så, men overordnet set, så er der ikke en finger sat på drengenes indsats i dag arbejdsmæssigt. Du var selv lidt inde på det, men banen den blev der jo talt meget om inden kampen. Hvordan var den at spille på? Den var meget blød, den var svær at stå fast på, selvfølgelig også svær at kombinere på, men den var faktisk bedre, end jeg havde forventet, hvad vi har hørt rundt omkring. Men det er jo klart, efter 20-25 minutter, så bliver den jo fuldstændig reddet op. Altså, men det var vi klar på inden, så det skal ikke være en undskyldning nu. Og hvad kan vi tage med videre fra den kamp her? Vi kan tage et point med videre og en god indsats. Vi rejste os. Vi tabte sidste uge til et stærkt Midtjylland-hold, hvor vi spillede en superkamp, hvor vi ikke fik noget med fra. Det gjorde vi den her gang. Så positivt med et point, men vi skal snart til at have tre point igen. Og så var der en situation også, hvor du nærmest tæmmer bolden med hånden simpelthen. Hvad sker der? Det ved jeg ikke rigtigt. Jeg hopper op for at prøve at hætte den væk, og så er min arm måske lidt for højt op, og så rammer den uheldigt der. Så fair nok, der blev den frispark, men vi fik heldigvis forsvaret den væk. Det er også noget, det vi har trænet i løbet af ugen, dødbolde, så jeg tænkte lige, vi havde lige brug for en her til sidst, lige at få øget lidt en på siden, dem havde vi ikke så mange af. Det er i orden, tak skal du have. Okay. Velkommen til det nye Ilva hos Max Jessens Boligunivers. Oplev Ilva og Max Design og bliv inspireret af de mange bolig- og indretningsideer. Husk, vi har åbent lørdag og søndag fra 10 til 15. Max Jessens Boligunivers, Ilva og Max Design i Terndrup.